Hej Elisabeth. Ej, hvor er det godt at se jer. Hej Elisabeth. Hej. Hej. Det bliver så hyggeligt i aften. Ja, det gør. Jeg har også siddet og spillet med jer på min morfars loft. Nej, har du? Ja. Ej, det bliver jo mega fedt. Ja, det gør. Jeg har altså også gjort klar til os herinde. Ja. Tak. Jeg er virkelig sulten. Ej, hvor godt. Det Lad os sætter bare mig, gå ind. ej, det sætter mig op pænt ud, Betty. Ja, tak. Jeg har også købt det ind til aften. Jeg tænker, vi kan prøve med nogle nachos. Lækkert. Mig og Storm kan begynde på selvsagen. Ja. Jeg kan det har bare noget specielt som hjemmeligt. Er det et værk? Ja. Ja, du har så ret. Altså, sådan, det er så irriterende til. Ja, nej, og vores lærer, de har det noget af det. Rækker du mig ikke lige brættet, Betty? Jo. Værsgo. Tak. Det er vigtigt, at vi alle er indforstået med reglerne. Alle deltagere skal respektere ånden, og der bør ikke være nogen vittigheder, da det kan fornærme dem. Ingen deltagere må være alene, da det kan være farligt uden opsyn, og alle deltagere skal afslutte spillet på en ordentlig måde ved at sige farvel. Nå, hvem vil starte? Mig. Jeg vil gerne. Okay, det gør du bare, Agnes. Er der en ånd til stede? Er der en ånd til stede? Hvem gjorde det? Var det dig, Katarina? Wow, slap lige af. Ej, okay, Storm. Hun sidder jo for langt væk fra glasset. Altså kan vi ikke alle sammen bare tage en dyb indånding? Ej, kan vi ikke bare se en film eller sådan noget? Ej, kom nu, Stormy. Det er altså ikke så slemt. Min tur. Hvordan døde du? Ej, det er det så barnligt. Jeg vil hellere falde ned fra hems, end at spille det her. Det var jo lidt sådan, Nikolaj. Nå, min tur. Hvad vil du gøre, hvis du kunne komme tilbage til de levendes verden? Håndhæve. Ej, Stormy, det skal nok gå. Tag den roligt. Ej, Stormy, tag det nu roligt. Der sker jo ikke noget. Nej, altså, der sker så nu af. Jeg er altså også ved at være træt nu. Skal vi ikke snart gå i seng? Ja, jeg er fandme også træt. Så må vi håbe, der ikke sker noget spooky. Lad nu være, din kælling. Man kan gå til toilettet eller sådan noget. Du må lige se på. Lad os lige tjekke. Katarina! Altså, hendes ting er der stadigvæk, så hun kan ikke være gået. Oh my god, Katarina. Det er ikke sjovt længere. Kom nu bare frem. Ej, Katarina, hvis du ikke kommer frem nu, så ringer vi altså til politiet. Og jeg mener det. Du har ringet til det 2. Hvad er jeres nødsituation? Ja, hej. Vores veninde er forsvundet. Og hvornår har I sidst set hende? Ja, det var cirka 2 timer siden, det vi var i seng. Og så forsvandt hun bare, men hendes ting er her stadig. Tag det nu helt roligt.
Normalt, når en person forsvinder, kommer over 90% tilbage inden 24 timer. Derfor kan vi ikke hjælpe jer. Seriøst? Hvad hvis der sker hende noget? Det tvivler jeg på. Vi kan ikke hjælpe jer før. I bliver nødt til at vente til i morgen. Ja. Hvis hun Tak for stadig er hjælp. væk, så ringer I bare igen. Er det modtaget? Katarina! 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 Kati! Ej, guys, skal vi ikke bare gå hjem? Guys, hvad er det?